Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbass. Brumbass? Du er landet på den danske... Åh, goddammit. Du er landet på den danske brumbass. Velkommen til. Mit navn er Brian, og det er kanalen, du er landet på. Yes, har du andet, du ved, så kan bare spørge over i kommentarfeltet, og så snart vi ved. Okay, godt. Hej! Det er onsdag morgen, den 27. december, og jeg står og skal ud af døren sammen med min datter, og vi skal ned og fange færgen. Ja, det plejer at være tog, det ved jeg godt, men vi skal ned og fange færgen i dag, for vi skal til Sjælland. En Indosaurus! Hvor fanden er den fra? Jamen, hvor er den fra? Ja, det er den. Nå, okay, jeg troede, den var fra den der Chocopops der. Jeg troede, Chocopops, de var blevet søde folk. Nå, jeg vil bare lige sige, at vi er på vej ud af døren, og jeg engang lige har fået noget at spise. Jeg har pakket bilen, og jeg har pakket mit tøj. Jeg mangler bare lige en enkelt taske, der står ude på WC'et. Jeg skal have min blues med, og jeg skal have mit barn med. Og hendes ting er også pakket, så det, der er ting, de kører, de spiller, det er okay. Vi er med, og klokken den er kun 5:41. Så nåede jeg ud i bilen, og klokken er 6:01, da jeg sætter mig ind, og den er 6:03 nu, fordi jeg skulle lige, og min datter, og så skulle vi lige, og der var, og så. Jeg havde sat mig for, at vi skulle køre klokken 6, så det er jeg faktisk lidt stolt af. Faktisk lidt stolt over min tidsudregning-agtigt noget eller andet. Og grunden til det er, fordi min datter, hun sagde, at hun ville gerne op klokken 5, som vi plejede. For vi plejede at køre klokken 6, så vidste hun, at hun havde god tid. Men jeg vidste, at jeg skulle pakke og alt muligt andet, så jeg satte en halv time mere af til mig selv. Så jeg var op klokken 4:30, faktisk 4:23. Og det er et skævt tal, det ved jeg godt, men det har en årsag til. Det er den lange forklaring, det kan I spørge om, hvis I har lyst til, og så kan vi tage den på et andet tidspunkt. Lige nu bliver det i hvert fald ikke godt. Jeg er den, der rejser ned til Aarhus Havn, og så ses vi. Dernede, eller også ses på Sjælland, eller også ses på båden. Jeg ved ikke lige nu her, vel? Jeg skal lige mærke temperaturen, ikke også? Temperaturen, ikke også? Så er vi kraften, så. Vi er landet i Aarhus Havn. Klar til at tage med båden over. Det bliver så hyggeligt. Jeg er lige gang med at øve mit sjællandske accent, for at se, om jeg stadigvæk har det. Fordi at familien derovre, de skal helst ikke lægge mærke til, at jeg stikker for meget udenfor, fordi det duer ikke. Så er jeg bare det sort for igen, det giver ikke mere. Jeg render bare rundt og siger, bæh, resten over. Så er det godt, der kun er 3-4 dage tilbage. Hehehehe. Løg ned på fest, man. Yeah. Så jeg bare venter. Barnet er meget utilfreds med tilværelsen i dag. Har du noget at sige i dit forsvar? Se, så sur er den. Den gider ikke engang sige noget i sit forsvar. Det er bare... Tal til hånden, for øret lytter ikke, far. Tal til hånden. Nå, og det var træls. Men skal vi så ikke tage og pille lidt ved de ører, så de kan høre noget bedre til næste gang? Jeg ved ikke. Muligheden for at lægge. Der holder en businessbil for os. Ja, det er endda også muligt igen. Jeg vil bare lige sige, at vi er hernede, og det er bare mega fedt at sejle over. Vi holder linje 22. Ja, holder linje 22. Det er bare fedt. Emma, hun er så glad for at holde linje 22. Hun er bare sådan en glad lille pige. All the time. All the time. Det er bare mig, der siger, at hun skal skuespille den til at være sur hele tiden. Det er hun slet ikke. Hun er ikke sur. Hun er sådan en glad pige. All the time. Jeg spiste den, når du var sulten, for fanden. Det ville da være en god idé. Jeg havde en toast i overskud, så min datter smuttede ind på sin mave nu her. Og så, jeg foreslog hende så, at hun kunne spise den ombord på båden, hvis det var, hun havde lyst til det. Men det har hun åbenbart glemt, fordi nu spørger hun, hvad skal jeg gøre med min toast? Ja, stop den op i måsen på gåsen, mand, altså. Må man godt spise på den? Ja, hvis du sidder stille og opfører ordentligt, så må du nok gøre det. Jeg lader lige hernede i køretøjet, så er den der smuttet ovenpå. Vi ses, når vi skal have igen. Det bliver fag. Så er vi på Sjælland. Så er vi nemlig på Sjælland. Ja. Og så barnets, du får bare barnets øre i dag, fordi barnet er bare utilfreds med det. It's a crazy kiddo. Vi har en lille hund, der er meget, meget nervøs. Jeg tror, det er tredje gang, hun er ude i sejl. Nej, det kan jeg ikke gøre. Femte gang, hun er ude i sejl. Jeg kan ikke rigtig... Altså, jeg kan godt læse nogle af tegnene, men jeg kan ikke forstå, hvad det helt præcis er, det går ud på for hende. Fordi hun slapper af, når hun er heroppe. Men alligevel så viser hun stresstegn, og når hun er dernede, så tumler hun rundt og kan ikke rigtig finde ro alligevel, men slapper af. Nu ligger hun nede for eksempel. Jeg ved det ikke. Og I kom med ombord på båden alligevel. Det var fandme mærkeligt. Det var ikke med vilje. Det skete bare det shit. Kyle Minogue. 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 Det er ikke så meget det med at være nol og valgt i en bums. Det er lidt det der med, hvis du nu bare var stille, så er det bare meget nemmere. Se, der står faktisk hvilområder, du skal være stille. Og du er ikke særlig god til at være stille. Ej, du prikkede til mig og vækkede mig og spurgte, om det var okay med foden. Du skulle bare lade din fod der være. Jamen, så du bliver ved med at sidde sådan her. Ja. Gør det? Ja, du bliver ved med at blive ved med. Ja. Så hårdt var det da ikke, fordi at min hund den, lå der stadigvæk dernede. Giver jeg lå lige at sparre min wuff i hovedet, det du siger? Nej. Det var ikke særlig søgt gjort dig. Har du overvejet at være søger i fremtiden? Hvis du vil have nogle flere julegaver, er den der julenæste, eller næsten der, eller julen der, eller nissejulen, eller julenæsten. Ja.
Vi går ned i bilen. Så er vi landet hos de gamle. Faktisk lige det øjeblik. Som I kan se, Kirsten, hun er på vej ud. Hun skal ud og lufte, skal hun nemlig. Hun har holdt det inde på færgen. Køretur. Så nu er det på tide, hun får for let i bieren. Så det går vi lige ned og får gjort. Barnet er så åbenbart handicap, og kan ikke lukke døren. Den kan løbe under, om den er handicap. Ja, der er græs. Dumme, sæt hen for element. Og så lader jeg med at træde den lort, der ligger der. Ja. Kirsten her. Lygtepæl. Er jeg stadig med dig? Din sattebuff. Lygtepæl. Lygtepæl. Ikke også? Nu har jeg sagt det 6 gange. Kirsten. Lygtepæl. Ja, det er en lille sattebuff. Mm. Prøv lige mærke til, hvordan den røv, den vrikker der. Den er helt vildt vrikkerøv, den der. Det kan jeg godt sige nu. Den største vrikkerøv, vi nogensinde ser. Udover hende der fra den der film med den der numse der. Hunden er i haven, hvis I ikke har spottet det. De render rundt og får gjort det, de skal. Jeg har landet. Min datter, min far, mig og min datter har siddet og snakket lidt. Og min fars kone, hun sover stadigvæk. Og min datter er så gået op for at få lidt søvn, fordi det trængte hun til efter den der. Efter vi har stået tidligt op i morges. Og så forstår jeg det ikke helt, hvorfor hun ikke sov. Hvorfor hun ikke sov på færgen over. Men det kunne hun ikke. Hun kunne ikke finde ro. Så var hun jo nødt til ikke at sove på færgen. Så det har hun ikke valgt at gøre. Men så blev hun træt, og nu går hun så op og sover. Og hun er jo trods alt teenager, så vi ved, om hun ikke bare sover indtil klokken 6 i aften. Så ser jeg ikke hende resten af dagen. Det er fandme godt gået. Nå, sådan kan det gå. Jeg var jo selv op klokken 4:25, 4:27, 4:23, jeg kan ikke huske det. Det var omkring 20'erne. Men det går, det går også nok. Det er ikke, fordi det er et problem, så sover. Det er det ikke. Men nu skal vi... Klokken er kun 11, ikke? Er det ikke det, klokken er? Nej, kun 10. 10:34. Dagen er ikke engang startet. Og jeg er godt nok noget træt i det. Hvad har jeg kunnet få? Hvad har jeg fået? 4. 4:27, ja. Jeg tror ikke, jeg var i seng før klokken var lidt over 12. Så den her, jeg har kun fået 4 timer søvn i nat. Det kan jeg nok også godt mærke egentlig, nu når jeg sådan tænker mig lidt om. Jo, det kan jeg godt. Jeg har godt mærke det. Tilbage til bufferen i haven. Ja, det fatter ikke en skid, den der sort der, mand. Batman, og den fatter ikke en skid. Flash the baby! Der var barnen, de har fundet. Jeg er bare lige klokken, den er... Jeg vil bare lige sige, det jeg vil sige, det er bare klokken, den er 15:20. Vi kom klokken 9 eller sådan noget. Klokken 10, vi har fået lidt middagsmad. Og ellers så ser vi sådan set bare 4 buffere. En der, en der, en der, og en der. Og et barn der. Og så sidder jeg derovre. Og så min far, han er lige ude i handel. Åh, I har sgu da fundet fjæt på linsen, da jeg ved at kysse min datter lige i ansigtet der. Det var ikke så godt. Holy smæk, mercy, Phil. Min far, han er ude i handel. Konen mor er sendt til konemor. Konemor. Monekur. Hun er sendt på Arbi. Det var vist nok den sidste arbejdsdag i år. Så den første, den anden, det er hendes næste arbejdsdag. Den her stol her, jeg siger, at den er lækker. Den knager, men den er lækker. Når man først er kommet ned og sidder i den, så kommer man bare ikke op og fra. Det er simpelthen bare figur. Har I ellers noget på hjertet, så må I sige det. Vi lander her, vi slapper af. Det er totalt chilleren, vi tager. Som min datter nok vil gøre, chiller. Ja, vi drikker også bajer, og vi ryger hash, og vi spiser kage og hashkager, og hunden skider ud over det hele. Jamen, det er så godt. Nul. Og vi ryger noller. Og vi ryger en nol, flere noller. Alle nollerne, det giver et kilo. Så vi ryger også noget hash, og tager noget speed, og noget coke, og noget amfetamin, og kokain, og... Ecstasy og AMD, og vi tager bare det hele, og så sidder vi totalt afslappet. Tror jeg lige bare, vi må nøjes med noget foyer, noget mag, det var godt. Jamen, jeg har ikke så meget at sige. Det går stille og roligt for sig. Der er ikke noget at komme efter. I går ikke glip af noget? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men jeg kunne se nogle ligheder i min fars ansigt i dag, hvor jeg bare tænkte, det der, det
Det er farfar. Og jeg har lagt mærke til, at jeg selv er begyndt at udvikle noget, som jeg kunne se på min far i dag. Så jeg ved ikke, hvor lang tid det tager om at udvikle. Jeg er allerede 40, ikke? Og min far, han har været 63. Det var i hvert fald sidste fødselsdag, jeg kan huske. Hvor mange år er det tilbage? Det er måske 2 år tilbage. Så er der 65. Nej, han siger, der er 2. Han siger, der er to år tilbage af hans... Jo, så er han 65, fordi så passer med 67, så stopper han på arbejdsmarkedet. Ja, lige præcis. Kirsten, hun ved ikke, hvad hun skal stille op med en hund, der bare kaster sig på ryggen af nogle der. Den kastede sig bare om på ryggen. Så min far, når du er 67, så er jeg 37. Mm. Når du er 57, så er jeg 27. Mm. Ja, du har en gammel far. Eller det ved jeg ikke. Hvad sagde du, 37? Det er tæt på 40, det er 5 år fra, hvor min far og mig er venner, tror jeg. Ej, det ved jeg ikke. Ej, jeg er fuld. Okay, godt. Ej. Hvad så, Raften? Havde de krudt i Rema 1000? Nej, det havde de ikke. Nederen, mand. Jeg peger kameraet over bordet, så Batman han flygter ind under bordet. Batman, han er bange. Han er ikke så fotogen. Nej, det er han godt nok ikke. Han ved ikke lige, hvad det går ud på, så han var jo... Væk var han. Så kom alle hans... Ej, han er lige der. Ja, det kan jeg godt se, men i det hele taget, så er han bare bange. Det gør det heller ikke nemt at fange ham. Jeg pegte den over mod ham sådan her. Så spændende. Så var han væk. Ja. Giraffen har snydt lidt den her gang. Normalt så plejer det ved hans dej. Men han har fundet ud af, at det her smager lidt af det samme, siger han så. Som om vi køber den. Lad os nu se. Han får en chance, fordi det derovre, siger han, det er det, der laver det til Raffens pizza. Ja, det er det. Han siger simpelthen, det er ingrediens. Hvad du kalder det? Sådan en, det hedder den hemmelige ingrediens i hans pizza. Så det bliver spændende at se, om han har ret i det, han siger, eller om han bare gør det for at få venner. Og jeg kan love dig for, at vennerne de kommer helt langvejs fra ind fra Københavnstrup, bare for at få hans far Raffens pizza, som han kalder den. Lad dig far Raffens pizza. Pum, så kommer han ind fra København. Sådan er det altid. I dag, der får vi den mutters alene. It is lovely. Så den gamle, han laver mad. Hundene, de tigger og beder hernede på gulvet på den her Batman. Han gemmer sig herover et eller andet sted, fordi han er en bange lille krydster. Yes. Kirsten og Emma, de ligger herinde af ferien. Mest Kirsten. Ferien. Emma, hun gamer. Ja. Og jeg tuller bare rundt og laver ingenting. Jeg overvejer faktisk lidt, om jeg skulle tømme bilen nu. Fordi nu har min medicin i ringen, så det kunne godt være, at jeg lige skulle få det ind, så jeg ligesom kunne inhalere det. Ja, det tror jeg sgu lige. Det tror jeg lige, jeg gør. Så er der den far Raffens pizza, og den ser lækker ud. Den kan spises. Den kan spises, siger den gamle. De siger, jeg har noget mellem tænderne. Ja, det har du i hvert fald også. Hvis det ikke har det mellem, så har du på. Jamen på tænderne. Hey. Sådan er det bare, når man får far Raffens pizza, så ryger det ind, så sidder det der, og det bare smager. Jeg er mæt. Jeg er rigtig mæt. Det er så her mig og Kirsten, vi sover i nat. Og så skal jeg have lagt en rullemadras på. Min far han sagde, at han havde en heroppe et eller andet sted. Eller en topmadras, fordi sidste sov her, der fandt jeg ud af, at den var rimelig... Jeg kunne mærke fjederne. Enormt trælst. Så det tænker jeg, det gør vi lige noget ved i morgen. Jeg gider ikke nu. Nu er jeg fandme træt, jeg er bare i seng. Og klokken den er ikke enten 21.10. Men jeg stod så også op klokken halv fem i morges. Så jeg tænker, det er okay. Hvad har du at sige til sagen? Hvad siger du? Har du noget at sige? Ingenting at sige. Kirsten har været ude både skide og tis, så der er styr på det også. Så går vi i putkassen derovre. Tusind tak for i dag. Vi ses i morgen.